Ja, hej. I dag er det fredag i dag, og i dag den sidste dag før afrejsen i morgen. Der skal vi til en by, der hedder, den er lidt svær at sige, jeg prøver så godt jeg skal sige det, den hedder Sankt Wolfgang, og den ligger 50 kilometer fra hvor vi bor. Det er i dag, vi skal opleve det. Og der er en eller anden film, der blev optaget der i Wolfgang. Og det skal vi se i dag. Hej.